Hej og velkommen til. Vi skal have lavet en god gammeldags seniorfestival battle i dag. Og vi kan starte med at introducere. Hej, jeg hedder David Ibjerg og skal spille her senere. Hej, Mathias. Spiller også her senere. Og i den anden side, der har vi... Jeg hedder Malte, og jeg kommer fra FDF Markhøj. Jeg hedder Josefine, og jeg kommer fra Bagsø Sningård. David, du har jo været på seniorfestival nogle gange, så du er jo efterhånden ret erfaren her. Ja. Så vi skal jo teste, hvor erfaren du er blevet på seniorfestival ved at teste nogle klassiske seniorfestival-discipliner. Og så skal du selvfølgelig op imod nogle erfarne seniorfestival-deltagere. Vi starter selvfølgelig med den klassiske seniorfestival-aktivitet minigolf, som vi har her i hallen på Kong Ådalens Efterskole. Vi har legnet nogle af de sværeste huller op til jer. Davids hold, vil I ikke have lov at starte? Det vil jeg tro. Malte og Josefine, vil I have lov at starte? Okay. Nu er vi jo kommet til anden runde. Det er jo lidt en opvarmning til den sidste disciplin. Vi skal lige have strukket lidt ud her med noget klassisk acro-yoga. Vi får lidt forskellige positioner, I skal vise. De bliver sværere og sværere. Så I får lov at se jeres første. Yes. Snilt, du er nederst. Og det vil jo så faktisk sige med et point over 2-3, så har I vundet acro-yoga-konkurrencen her. Og det vil jo faktisk sige, at den lige nu er uafgjort. Det er den nemlig. Vi skal til den sidste dyst, og det er jo en ægte seniorfestival-klassiker. Det er jo Wipeout Smilebånd, som jo har haft sin gang på flere seniorfestivaler efterhånden. Vi har fundet en vinder. Tillykke til seniorholdet. Tak. Hvordan har vi det? Vi har det godt. Vi er hårdt. Den sidste, det var faktisk den, der var sjovest, fordi det var den, hvor de var bedst. Det var helt vildt, ja. Og hvordan har vi vores udfordrende? Hvordan har vi det? Det er jo ikke en helt sejr den her gang, men det var tæt på. Altså, jeg prøver stadig at få luften, men det var fandme sjovt. Jeg tror, hvis formen havde været der, så kunne vi godt blive ved længe, men... No, it was fun. It was fun. We did our best. Det gjorde I helt klart, det gjorde I alle sammen. Det var super fedt, at I gad dig med, og tak til jer for at komme og udfordre. Good work. Congratulations to the winner.